har prøvet, at dine grillspyd de bliver fuldstændig sådan koldet til, når du prøver at grille dem. Og til det har jeg et rigtig godt trick. Det er simpelthen bare, at du skal bruge sådan en vandflaske her, og så smide dine grillspyd i blod. Der skal de så bare stå i mindst et par timer, gerne sådan i løbet af en hel dag, hvis du ved, at du skal grille om aftenen. Og det gør simpelthen, at de suger væske til sig, sådan at de ikke når at kolde til, når du kommer dem på grillen. Grunden til, at jeg putter dem i en flaske her, det er, fordi hvis jeg bare putter dem i vasken eller et fad, så vil de simpelthen flyde ovenpå. Men her det bliver de holdt på plads, og så fylder de heller ikke så meget på køkkenbordet. Hvis du kunne tænke dig at se mig lave lækre grillspyd med tirerejer med dem her, så husk at trykke subscribe herinde på YouTube.